Hej med jer. Mit navn er Rasmus Andersen. I dag der vil jeg prøve at vise, hvordan man laver en Google Mail, en Gmail. Hvordan man opretter den. Og jeg vil følge op med to andre guides på, hvordan man kan hænge sammen med den her Gmail. Fordi at når du har oprettet en Gmail, så kan du også bruge den til at logge ind og lave en YouTube-konto. Så men YouTube-kontoen, det vil jeg fortælle om i et andet afsnit. Eller en anden guide. I dag der vil jeg vise, hvordan man går ind og opretter sin Gmail. Jeg starter med at trykke på Safari eller Chrome, alt efter hvilken browser jeg har. Jeg vælger Safari, som de fleste bruger. Går op i søgefeltet, så skriver jeg Google. Jeg kan også skrive Gmail. Så siger vi... Jeg siger bare Gmail. Det er nok det, der er nemmest for folk at skrive. Skriver Gmail. Og opret Gmail, kan man skrive. Det vil jeg nok skrive. Opret en Gmail. Så kommer du ind her. Hvor der står, hvor du opretter en Gmail. Jeg siger opret en konto. Her der skal jeg udfylde over i højre side mine oplysninger her. Jeg vælger at skrive Rasmus, det er mit navn, og efternavn Andersen, brugernavn. Så kan jeg skrive børnehaven Osten. Så skriver jeg en kode. Her der skriver jeg, altså dem vil gerne have bogstaver og tal. Og den siger også, at den ikke er klar, for hvis der er ikke noget, der er jo bare nogle andre, der har børnehave Osten. Men jeg skriver så bare 4000. Den er nok ikke nogen, der har. Nej, en kode. Der kan den godt lide, at man både har bogstaver og tal sammen. Så jeg skriver Rasmus 1, 2, 3, 4, 5. Rasmus 1, 2, 3, 4, 5. Og så skal man lige udfylde noget dato her. 21. Og jeg har fødselsdag i 1981. Og jeg er en mand. Og her der kan jeg indtage et telefonnummer, som jeg har lyst til. Oh. 42. Og her der kan man, hvis man har en anden konto, så kan man skrive en mail. Så kan man altid, hvis man får låst en konto, kan man få sendt en mail til den konto. Det er meget smart det. Så jeg skriver lige en anden mail, jeg har. Og udfylder en mailadresse der. Bevis at du ikke er en robot. Så skal man skrive de ord der er hernede. Der står to kodeord. Og man siger 3 5 4 9 8 2 8 5. Og så vil man gerne have et mellemrum. Og så skriver man det tal der står på billedet herovre. Og jeg befinder mig i Danmark, og jeg accepterer Googles servicevilkår. Næste trin. Jeg skal lige huske at skrive den måned selvfølgelig. Det er maj måned. Så skal jeg skrive koden igen. Sådan kan man godt blive kastet tilbage, frem og tilbage. Så man lige får husket det hele. Men når den lyser rød, så er det der, du skal udfylde. Så jeg skriver lige igen. Rasmus 1, 2, 3, 4, 5. Og her 1, 2, 3, 4, 5. Og så skal jeg skrive koden igen. Det får man lov til at prøve nogle gange, hvis man ikke gør det rigtigt første gang. Det gør I selvfølgelig. Så
6, 8. Nu går jeg ud fra, at jeg har udfyldt det helt rigtigt. Så jeg trykker næste trin. Sådan. Boom. Så har jeg forberedt min e-mail. Og man kan se heroppe, at jeg er logget ind. Kom godt i gang. Her der kan man prøve en masse ting, men det har jeg ikke rigtig lyst til. Jeg vil bare gerne ind i min Gmail. Så nu kan man gå op i menuen her. Og så skriver vi gmail.com. Og så nu er jeg logget ind med en anden, så siger den sådan, men jeg siger log ind med en anden konto. Og der står der hernede, det er den her, hvor der står børnehave. Osten 4000. Så nu er jeg inde i min Gmail, når den lige kommer. Her der anbefaler den mig, at jeg downloader, fordi det er en iPad, jeg bruger lige nu. Så den anbefaler mig, at jeg henter en app, hvor jeg nemmere kan komme ind og sende mails og bruge mailprogram. Men jeg vil gerne bruge den her side først. Så kan vi altid lave en guide på, hvordan man bruger den der app. Så nu er jeg inde i min Gmail. Sådan ser den ud. Klassiske ting med mailsene herover, og så herover der er info, hvad det er. Her der trykker du, når du skal oprette en mail. Så skriver du til, selvfølgelig. Vi siger, jeg kan sende en mail til den anden. Og så skriver vi test, og det vi har lyst til at skrive. Og hvis man gerne vil have et billede på eller noget, så trykker man herover. Så kan man vælge at tegne en skitse af en skribel, eller vælge et billede. Jeg vil gerne have et billede. Og jeg skal ikke tage et billede, men jeg vælger et, der er i forvejen på min iPad. Så jeg tager det her billede af duer. Så trykker jeg send. Så har jeg sendt min første e-mail fra min nye mailkonto. Det er sådan, man opretter en Gmail. Den næste guide, der vil jeg vise, hvordan man går ind på YouTube, og hvordan man bruger det her sammen. Og jeg kan så se, at jeg har fået en mail herfra nu. Det var alt for nu. Tak for denne gang. Hej hej.